Jeg kom sådan en YouTube-video. Alberte, hun... hvad nu, vi skal spille fodbold. Og du skal ikke score. Og det er sådan, at jeg starter med bolden, Alberte. Jeg starter med bolden. Fint. Og det er Alberte. Vink lige. Okay. Og det er så mit mål. Ah! Og bagefter sætter jeg kameraet herover. Ej! Hej! Hej! Ej! Ja! Woohoo! Ja! Nej! Jeg stiller lige min telefon her, så den kan optage. Hvorfor? Hvis vi rammer den. Få sekunder, så vi... Ja. Kan du stille den? Ja. Det ser, hvad klokken er. Det kan I se mig, Alberte. Ja, det kan vi godt. Alberte! Ja, det var mig selv, der lavede den. Hej! Hej! Hvad laver du? Jeg skal gøre mig. Det røg igennem mål. Og hvad så, Sofie? Det gør den jo. Hold nu! Hallo? Danser. Vi scorede. Men ikke på min kanal. Jeg skal ikke spille under mig. Jeg kan ikke ødelægge din visning. Jeg ved godt, jeg har 2600 følger. Har du? Og jeg er den ene. Er du sikker? Ja. Jeg ser i hvert fald din video. Jeg kan lige, hvis hun gør det. Okay. Nej! Haha. Hvad siger du, haha, til det? Like lige, hvis, hvis I ved, at Alberte følger mig. Min taktik, det er, at Alberte, hun står derovre. Så derfor, at jeg så prøver at lave... Kom nu! Jeg har en god taktik. Jeg tror, jeg ved, det er gjort. Helt klart. No! Du kom for langt over. Både dig. Helt klart. Kom nu! Jo! Kom nu! Hvad? Det talte ikke, fordi du skulle give. Hvad? Har du overhovedet været i nærheden af mit mål? Ja. Nej. Jo. Gør de, så de kan se min mål? Det kan de jo ikke.
Det var den der vej. Ja, nu er du i kameraet. Og det var mig, der skal have bolden. Hvem fat? Jeg Krammer. Det var en god sejr til mig. Min bold! Min dommer skal konfirmeres i den her have. Skal han? Ja. Hva? Jeg skal bare se, om den så godt tager, fordi nogle gange kan den godt stå. Det sagde du lige på video, det der. Kom. Hold det. Søg! Hey, du må ikke holde det i tøjet. Der er fødselsbold. Hvad? Du må ikke holde det i tøjet. Jamen. Gjorde det, Vanda? Nej. Du må ikke tage hænder der. Det må jeg da sagt. Nej, Sofie, lad være. Kom med den. Må jeg ikke? Nej, du må kun... Du skal stå 3 meter væk fra frispark. Jeg er lidt dumt, du ikke står med din hammer. Ja. Fordi så scorer jeg jo bare den. Vent. Vent, hvad er frispark? Ja. Nej! Hvor er jeg dum. Ja. Jeg kan bare sige. Jeg skal lige sige noget. Jeg kan ikke lide Alberto. Hun er dårlig til fodbold. Jeg skulle være bedre end dig. Hey, hvad er du så tag? Ja, faktisk. Nej! Jeg vandt! Du vandt ikke? Jeg ved ikke, men jeg tror alle måder, det kan vi sagtens til. Fuck, man. Gjorde jeg ikke også lige det der 4-1 taber? Hvis der er 4-0, så søg 4-0. Loser. Alberte, hun er så dårlig til. Alberte, hun er så dårlig. Nej! Sæt målet på plads. Taber. Ja, jeg er ikke en taber. Ej, det er du ikke. Okay, fint. Det kan jeg ikke. Okay, du starter. Jeg skal starte forfra. Ja. Nå. Ikke så tæt på hinanden. Fint! Hvorfor skal man ikke være bange for bolden, hva'? Mester Sofie! Gamer Sofie sidder her faktisk. Det hedder Sofie. Nej, jeg skal være helt præcis. Du, hun har ikke sagt noget, hun er bare... Og ikke en dreng. Hvordan ved du, altså, hvordan er det, du ved, at nogen spørger derude, om jeg er en pige eller dreng? Hvordan ved du det? Jeg har læst kommentarerne, sjovt nok. Jeg tror ikke, hun har set min video af, Emma. Sofie, det har jeg. Har du bevis på det, inden vi spiller videre? Det er bevis på hvad? Jeg er ikke logget ind på YouTube, men jeg har set din video. Nej! Du er lige gået derud med bolden. Det har jeg også gjort de andre gange. Jeg har bare taget den. Ha! Har du smagt chipsballs? Chips? Ja! Korruption! Ja. Nej, min bukser! Du fik min bukser. Hvad? Det er din skyld, det der. Og så er vi... Okay, nu prøver jeg at holde, fordi så bliver det lidt mere spændende. Er det ikke mit mål? Jo. Så synes jeg, du skal tage gå. Vi har brugt 9 minutter allerede.
Det ved jeg ikke, 12 minutter. Det er 10 minutter. Jeg tænker, 12 minutter, det er 2 minutter mere. Haha! Haha, hvad? Indkast! Spiller vi nu med det? Ja. Alle de andre gange, hvor du bare har skudt den derind, så har jeg... Kan du godt det der? Nej, det må man ikke. Ja, Albert, det må man ikke. Det må man jo altså ikke. Du ved ikke, at jeg zoomer ind på dig, så kommer jeg bare endnu mere tættere på. Okay, ja, der er stadigvæk 2 minutter tilbage. Åh! Luk benene. Jamen, det ved jeg jo godt, hvad jeg skal... Luk benene. De er meget åbne. Det er jo dig, der skubber ind. Er det ikke ligesom dum, der skubber sin modstander i hækken? Ja, det er jeg sgu ikke. Skal jeg lave selvmord? Ja. Det gør jeg sgu ikke. Jo. Det er nødt til at presse mig derned, så. Ja, mål. Hallo, det må man ikke. Hvad, hvis vi bare holder i hånden? Det er en challenge. Vi har kun 1 minut tilbage. Ah! Vi har kun 1 minut tilbage. Du kan ikke bakke mit mål ned. Er du med? Det er mit mål. Hvad så? Det er dit. Det er mit mål. Men det er jo min. Ja, okay, for. Hvad laver du? Bro. Altså, du spiller bare smart med at sige bro. Ja. Man behøver jo ikke at sige bro. Altså. Åh, 40 sekunder. Okay, 1 minut mere, så 13 minutter, så. Det var 12 minutter, kan jeg se. Min skinben. Ja, hvad tror du? Det var da ikke så godt, lille. Ej, det var for sjovt. Bare lige, det er bare for sjovt, vi taler sådan der til hinanden, ikke? Er det gang, I kan blive? Kig lige på mig. Hvad sagde du lige der? Det var for sjov, at vi taler sådan der til hinanden. Hvad mener du? Ja, jeg tager meget seriøst her. Nå, ved kampen! Det gør jeg jo ikke. Jeg taler bare. Gå ned til mål! Længere! Længere! Er der en, der græder under? Skidt på. Åh! Oh! Der er straffe, det er mit skinneben. Fint. Du skal få straffe. Nå, jeg skal. Men nu. Min mor skrev, at jeg skal hjem, prøv at se.